blevet sent. Du står ved spejlet i entréen. Du vender og drejer dig i din munde plus i Monsen. Du spørger, ser jeg godt ud? Godt nok ud. Vil du følges med mig? Jeg siger skat. Du ser fantastisk dejlig ud. Så smuk i kjolen. Fra Munde plus Simonsen. Så siger du, det siger du kun, fordi du ved, at vi har travlt. Så er du væk.